være en bog her da. Er det en fin en? En lille fin. Ja, det er det. Ja, det er. Det er en lille Ja, fin. Det var ligesom sidst. Hvad? Det var ligesom sidst. Det så ikke sådan ud. Åh, den smækker. Den sparker satan fra den af. Ja. Det er nogenlunde det samme så. 50% kraft. Hvordan det? 50. Så det er meget. Ja, det er det. 450, han kører 600 meter i sekundet, her kører 850, det er det, den giver. Den er voldsom. Det er jo ikke Men rart. det er ikke 58. Den her, den er 460, den her. Ja, nemlig. Jeg har lige taget billeder af nogle skyld. I bunden af grisen, eller i bunden af bjørnen. Okay. Det kan ikke være noget kønssyn. Ned i trekanten hernede. Så. Filmer du, Peter? En, der står ude i Det er jo Roko, sige, det ude lyste bjørn. nede i Polen. Han håber bare på, at der er en, der går på røven. Fint. Tog du mig også, eller hvad? Ja, ja. Det er sikkert. Og så er det jo det, Jeg afsætter den har sådan, når du er fortalt klar. ikke også, den er rekyldt. Hold da bare lidt frem. Hvis ikke den har været det, så har det været noget helt andet. Jamen, vi skød med en, der ikke er dæmpet. Ikke var dæmpet. Ja, det ser ikke ud til, at det slår ikke nær så hårdt. Nej. Nej, det gør den faktisk ikke så galt. Nej. Men den vi skød med, der var ikke rekyl dæmpet. Grunden til, den er dæmpet, det er fordi, når jeg skød med den før, så bøsten går Den løb. rører helvede, altså ikke 30-40 cm op. Sæt mig. De her spor, der er lavet her, de går opad, det vil sige, trykker pipen ned. Så kan du faktisk se, hvad du laver på en jagt. Du ser, om du skyder, om du rammer en hjort, eller hvad fanden du gør. Går den igennem træer? Det er sådan en fin man, ikke? Jeg kunne godt tænke mig at skyde Ja, den sikkert. skive derude. Det er 3 der. Sikkert. Ja, se hvad der sker. Hvad vil det sige? Det vil sige, når du tager en arm, der er Det klar, er bare så at rykke afsætter midt over. du holder godt fat i den. Ja, man kan mærke, den lever. Jeg hånden ved dig. Jeg synes, han siger, at den går nedad sundt. Ja, så er nede. Hvad? Sigt nede i bunden af grisen, eller der. Du holder lidt lavt, når du skyder på den herinde. Når vi Hvis du sigter. skyder bjørn, så hold på den hvide Altså plet. fordi den skyder noget højere. Jeg synes, han sagde, at han drak nedad. Det gør de huller derude. Ellers så vil den slå helt enormt. Du holder lavt på den. Helt enormt. Okay. Jeg afstikker, når du er klar. Du er længe. Jeg tror, der er min kaliber. Der kan være en 4 stykker inden for patronen af. Det er kraftigt en lille John Wayne, det der, du. Bin Laden, han kan bare sætte sig ud, og så kommer Så også sige, du sørger for at få de patroner ned i lommen bagefter. Den skyder lidt højt. Den skyder lidt højt på den. De der flysplat der på bjørnen, den skyder på lige under den på at købe sådan en. Nej, bare lige at gå på den starter. Det er vel ikke dårligt. Det kommer ovenover det punkt, du støtter, ikke også? Der du skal den så. Ja. Det er så det, der huller. Så sætter en masse gas op. Trykker ned. Ja. Ellers vil det være helt enormt. Ja. Den kan du sådan set skyde ihjel. Ja, måske eller den også. Og man kan godt mærke den stadigvæk. Ja, det kan man.